มีอะไรขายหน้าโรงเรียนมีอะไรขายเต็มโรงเรียนพี่จำให้ดีๆไปนะ Så fik vi vores 2 burger, french fry og 2 stykker kylling. Gange 2 og en ekstra french fry på fritter. Og 5 gange dåsevand. Det er 600 baht. Det er okay. Og det er rigtig pænt herinde. Rent og dejligt koldt. Og masser af mennesker. Det står nede i stænger ude nu. Så alle sammen er lige løbet ind. Så nu vil vi spise vores dejlige mad. Hej. Så har vi været ombord i HTMS Prasare. Jeg ved ikke, hvordan det udtales, men det er der en skib fra 2. verdenskrig. Prasare. Det der skib, der ligger i baggrunden. Og så den her elven eller floden her, den her er det samme. Og så har vi lige ude i det store hav her. Der er meget mørkt derude, så kan det være, at der kommer noget regn. Det er et rigtig flot sted. Meget stille og roligt. En lækker park. Og det koster ingenting at komme ombord. Og det koster heller ikke noget at komme herud. Og der kan man lige købe noget mad i en af de madbåde og madvogne. Så sidde her og hygge sig lidt og bare kigge på fiskekutterne, der sejler ind og ud. Nu er så lidt lavvandet. Men det er igen det her. Der er så mange hyggelige steder, hvis man bare lige kommer ud og kigger lidt, eller bruger Google Maps. Det er et godt værktøj. Så brug lidt tid på at gøre dig kendt med Google Maps, hvis ikke du ved, hvordan det fungerer. Det er meget nemt, så kan du komme til at finde nogle rigtig fede steder. Så er der nogle bænke under træerne her, så sidder skygge. En god ting i Thailand, når I skal ud og du har altid med nogle store paraplyer i bilen til at skygge for, når I går. Og nogle vifter, håndvifter på batteri. Det bruger konen rigtig meget. Ja, det var lige til lille herfra. Jeg lægger lige et link ved i overskriften her. Hej. Nej, sprej mark. Konen elsker lilla blomster. Vi er tilbage på den her U Forest Café. Den har en kæmpe park med blomster og græsplæner. Det koster heller ikke noget at komme herind. Meget smuk. Så har de som sagt en rigtig god café med god mad. Fantastiske dejlige kager. Det koster lidt penge, men altså i forhold til hvad man nu plejer at give for en kaffe 40 baht, herinde koster måske 90 baht eller. Men det er ikke altid man skal sammenligne noget. Det er et sted, hvor de har kvalitet som nummer 1. Så har vi jo den her kæmpe park og vandfald, og hvor man kan gå og hygge sig. Og video. Og hun elsker at gå her og kigge på de her planter. Så får man måske nogle idéer, hvordan man kan lave noget derhjemme. Så er det den her en gangbro. Den er
Sådan en lille meter over bakken her. Der går igen om nogle træer og nogle planter her. Nu begynder det også at blive meget mørkt heroppe i skyerne. Yeah. Ja, det er dem der, jeg elsker. หลวงสีแดงสวย Ja. Og det er ved at afspille det her. Derovre har du caféen og restauranten. Kæmpe stor stadion. Jeg ved ikke, hvordan de har fået den her, og hvor de har fundet den. Der er lige en, der holder på med en løvblæser, så det larmer lige lidt. Nu kommer der regnvejr, for nu kommer der sådan et det vindenguf her. Så alle bladene, de blæser ned nu. Så er der også en lille legeplads for de små. เดี๋ยวค่ะนกตัวอุ้ยได้ด้วย Men Men var okay, men ja. มิ้นร้อนมิ้นไม่สนุก Her har vi jo vandfald igen. De har da brugt nogle penge på det her. Det er smukt. Og masser af fisk i vandet. Så det er også et værd at besøge. Ja, så. Ja, det kan godt være, jeg gentager mig nogle gange, men det må I bare affinde jer med. Jeg kan ikke huske alt, jeg siger. Nogle gange gentager jeg det, så det... Jeg er jo oppe i alderen. Og det kan også være, at jeg filmer nogle steder 2 gange, og så har jeg bare glemt, at jeg har gjort det før. Det må jeg bare tage med sådan helt. Jeg ved godt, at jeg har filmet det her før. Hvad du? Hvad er Mark? Han er så glad. Nu begynder det at regne her. Pronto! Hvad kan jeg lave? Der kommer lige lidt tæt på her.